Hej til folk, og velkommen til den her video. I dag skal vi lave en episode 2 af Minecraft Ekspedition. Og det er PlayStation 4. Godt, vi går bare i gang. Ja. Okay. Og jeg skal ikke derned igen, hvis I kan huske i den forrige episode, altså episode 1, hvor at... What? Nu? Ja, nu er vi tilbage, det var fordi... Ja, vi skulle lige finde ud. Vi skulle lige gøre noget. Ja. Og nu er vi så ude, og vi skal gå på eventyr i dag. Ja, vi skal på adventure. Og hvis I kan høre det i baggrunden, så er det fordi Lauke for en af Axel GoPros videoer, som jeg har med i dag. Fordi han er her. Lauke. Fodbold med Lauke. Hvor er du? Og det er ham, der løber. Hej Lauke. Vi laver lige en video. Minecraft Ekspedition nummer 2. Where are you? Ja, jeg siger where are you, fordi vi har haft engelsk i dag. Jamen, det er lige meget. Hvor er du? Jeg er på vej over på en ø. Ja, derovre. Hvor satan, der var sagt. Det er altså ikke et bandord. Nej, det er ikke. Man må godt sige for satan. Og hvis I kan huske... Og hvis I kan huske, at i en af de forrige videoer, at jeg døde sindssygt mange gange i lava. Det skal jeg ikke gøre igen. Vel, Axel? Det var virkelig sjovt. Det var virkelig sjovt. Nej, det var virkelig kedeligt. Eller irriterende. Sådan sagt. Og nu skal vi simpelthen på adventure. Ja. Men hvor jeg har Axel? Ja. Jeg er den næste. Ja. In like comeback time. Oliver. In the good old days. Hvad? Jeg kan lave papir. Kan du? Ja. Ej, hvor sygt faktisk. Ja. Så lav noget. Ej, det her træ. Tidlig stille laug. Tidlig stille laug. Nogle gange så er du altså lidt mærkelig. Jeg sagde 10 stille. Lauke. Hvad? 10 stille. Okay. Jamen, hvor tager det her jo enormt lang tid bare at svømme. Så flyv. Det kan jeg ikke. Det med liv. Jeg kan ikke flyve, Lauke. Ja, det er godt. Du snorker, du siger ligesom Anna. Græskar. Pumpkin! Og jeg vil ønske, det blev nat, så ville det være lidt sjovere at se. Ja, det kunne være fedt. Kan jeg ikke skrive med nat? Nej. Skrive med net. Okay, nat. Det skal I bare skrive derude. Det kan godt være, det jeg kan ikke se Axel. Nu stille, Lauke. Sådan der. Og vi er tilbage igen, og vi skulle bare lige svømme over. Ja. Det tog enormt lang tid. Hver gang vi skal svømme... Vi skulle helt deroverfra. Hver gang vi skal svømme, så kan I godt vende jer til, at vi sætter den på pause. Ja. Det var bare en lille info. Vigtig viden, ligegyldig info. Så hold Det er bare hen for så hold dog kaj. Hvad sker? Det sker hele tiden. Prøv at se der. Folkens, hvis I ved, hvad der sker, så skal I lige skrive det i kommentarerne. Det er noget bug, jeg har. Så, jeg sagde det. Så I skal ikke skrive det ned i kommentarer. Okay. Jo, hvis I ved, hvordan man får det væk, så kan I også skrive det. Ja. Det må I meget gerne, for det er virkelig sjovt. Hvor er du egentlig? Nu er du lige bagved mig. Adventure. Adventure med Parkour. Der er Det parkour. er ligesom i sneverden. Det er en sneverden. Nej. Nu se. Ja, det kan være, der er noget sne. Nu kommer vi ind i sneverdenen. Og vi bor også i en sneverden. Vi kan dø. Nej, vi kan ikke. Skal vi ikke sige, den udforsker vi i episode
3. Episode 3, jo det kan vi godt. Og der er 2. Der er noget kul. Vi mangler faktisk ikke sådan. Vi mangler ikke engang kul. Hvor er Jeg det siger, vi mangler så meget jern. Jeg er ikke så god til at tale til mig. Nej, men du har jo stadig en YouTube-kanal. Ja. Og, Jeg har også en YouTube-kanal. Ja, det har du, men du lægger bare aldrig noget ind. Nej, han har en, men han må ikke lægge nogle videoer op. Ja, så det er ret irriterende, ikke? Så det er hver gang, man kan følge, ikke? Hver gang man kan følge nogen, så skal man bare gå hen på det der billede af et hoved. Der, så kan man se, så har man en. Så står der abonner. Stop, Lauke. Lauke faktisk. Axel, vi mangler faktisk. Ja, skal vi ikke bare sige Axel, det? skal vi ikke Skal vi ikke bare at sige, vi det var skal vi får bosættet os? Jamen, Nej, vi får lige lavet et lille sted, hvor vi kan sove. Nej, det var det for den episode. Ja, og næste gang, så kan det være, at I ser et eller andet hus. Det er fordi, vi lige har bygget et, som vi lige kan være i. Nå, men vi... Ja, vi ses i næste video. Hej hej.